Altså, bogen er et forsøg på at bidrage til at svare på spørgsmålet om, hvorfor vi stadig lever i et kapitalistisk samfund. Det kan lyde som et meget ambitiøst projekt, men målet med bogen er ikke at give sådan et endegyldigt og fuldt svar på det, men ligesom at være med til at give en forklaring på, hvorfor vi stadig lever i kapitalismen. Fordi jeg mener faktisk, der er god grund til at undre sig over, at vi stadig lever i et kapitalistisk samfund. Fordi kapitalismen er et økonomisk system, som skaber en historisk uhørt grad af social ustabilitet, eller samfundsmæssig ustabilitet. Kapitalismen genererer konstant alle mulige former for økonomiske og politiske og økologiske kriser, og har gjort det hele vejen igennem sin historie. Så i forhold til andre økonomiske systemer i historien, er kapitalismen helt vildt ustabil, og har også afstedkommet, eller har resulteret i en masse social uro og voldsomme udsvingninger i befolkningens livsomstændigheder og livsgrundlag. Men på trods af de her konstante op- og nedture og kriser, og på trods af al den lidelse og død og ødelæggelse, som kapitalismen skaber, så har kapitalismen alligevel konstant igennem de 400-500 år, den har eksisteret, konstant ekspanderet. Større og større dele af livet er blevet inddraget i den, og større og større dele af jordens befolkning er blevet inddraget i den. Ja, sådan som vi i dag står i en helt unik situation faktisk i menneskets historie, nemlig at der findes et sammenhængende økonomisk system, som hele jordens befolkning i hvert fald stort set lever under. Altså det er en meget lille del af jordens befolkning, som kan siges sådan at eksistere uden for kapitalismens kredsløb. Og det, altså det kan man ikke sige om noget andet. Den situation har måske stået på siden efter murens fald, ikke? Så måske de sidste knap 30 år eller noget den stil. Fuldstændig unik situation egentlig i menneskets historie. Aldrig før har et økonomisk system været så ekstremt dominerende, som er tilfældet i dag. Og det er på en måde paradoxalt, når kapitalismen skaber en så høj grad af ustabilitet. Så jeg har ligesom forsøgt at sådan vække den her, eller jeg vil gerne forsøge at vække en undren over, altså hvorfor er kapitalismen ikke kollapset? Altså det er der på en måde mit spørgsmål. Og det spørgsmål kan præciseres lidt ved at forsøge, eller jeg vil prøve at præcisere det ved at være lidt mere tydelig omkring, hvad jeg mener med kapitalismen, fordi det er et begreb, der bliver brugt på utrolig mange forskellige måder, og kan betyde mange forskellige ting i mange forskellige kontekster. Og jeg synes, den nemmeste måde at definere kapitalisme på er altså udgangspunkt i begrebet kapital. Og kapital, på den måde, som jeg bruger det, er ikke en bestemt type ting, men mere en måde at bruge ting på. Nemlig når man bruger noget til at tjene penge på. Og hvad som helst, man kan tjene penge på. Hvad som helst, der kan købes og sælges med henblik på at tjene penge, altså indkassere en eller anden form for profit, er kapital, eller kan være kapital. Der er ikke noget, der er kapital i sig selv. Altså jord kan være kapital, hvis man bruger jord til at producere afgrøder for at sælge det og tjene penge, eller handler med jord. Men jord er selvfølgelig ikke i sig selv kapital. Men det er ikke kun fysiske ting, altså et løfte kan også være kapital. Så alt, hvad der kan købes og sælges, kan være kapital. Og kapital er derfor ikke en bestemt type ting, men en måde at bruge ting på. Og hvis man så tager udgangspunkt i det begreb, så kan man sige, at kapitalisme er, eller måske skal jeg lige også tilføje, at kapital i den her betydning har eksisteret lang tid før kapitalismen, i alle mulige forskellige samfundsformer. Så det unikke ved kapitalismen er ikke, at der eksisterer kapital. Altså i antikken har det også været, altså der har altid været handelsfolk. Alle samfund, hvor der har været penge, har der været handelsfolk, der har handlet med ting for at tjene penge. Men før kapitalismen har det været nogle relativt afgrænsede dele af samfundet, der har været involveret i sådan nogle aktiviteter, og langt størstedelen af befolkningen har som regel ikke været afhængig af det. Så det, der er særligt ved kapitalismen, er, at den måde at bruge ting på, bliver det styrende princip for hele samfundets økonomiske aktivitet, og dermed at størstedelen af samfundsbefolkningen bliver afhængig af at indgå i sådan nogle kredsløb, hvor der er nogen, der tjener penge. Altså at lave aktiviteter eller producere ting, som der er nogen, der kan tjene penge på. Sådan så at samfundets økonomiske aktivitet ligesom bliver indrettet efter det her ene princip, nemlig hvad er mest profitabelt, hvad kan der tjene penge på. Så det er ligesom den måde, som jeg synes, det giver mest mening, altså helt simpelt sådan at definere, hvad et kapitalistisk samfund er.
Så det spørgsmål, jeg forsøger at stille omkring, hvordan, hvorfor lever vi stadig i et kapitalistisk samfund, kan derfor også formuleres som et spørgsmål om kapitalens magt, altså det her princips magt. Altså hvorfor, hvad er det, der gør, at den her måde at bruge ting på er så dominerende? Hvad er det, der gør, at kapitalen er i stand til at opretholde sin position som det styrende princip for samfundets økonomiske aktiviteter? Det er spørgsmålet, som jeg tager udgangspunkt i min bog, og jeg forsøger at give en del af svaret på det. De mest almindelige svar, eller mange af de svar, der har været på det spørgsmål, det er et spørgsmål, som er optaget utrolig mange selvfølgelig gennem flere hundrede år. De fleste svar peger på to grundlæggende og meget vigtige former for magt. Det ene er vold, og især statsmagtens vold. Statsmagtens vold har været afgørende for at skabe kapitalismen. For eksempel ved at fratage bønder deres jord for at tvinge dem til at blive lønarbejdere, men også igennem for eksempel kolonisering og ligesom med statsmagtens vold og røve befolkninger og centralisere rigdom i nogle dele af verden for at bruge det som kapital. Så altså, men ikke kun vold er ikke kun afgørende for at har ikke kun været afgørende historisk for at skabe kapitalismen. Vold er også nødvendigt for at opretholde kapitalismen. Uden en statsmagt, der med vold sikrer ejendomsret, for eksempel, gennem politi og militær osv., har magten til med vold at sikre den private ejendomsret, vil der ikke kunne være kapitalismen. Så vold er en, og statsmagtens vold, men også andre former for vold, men altså voldelig magt direkte, eller truslen om påførsel af smerte eller død, på menneskers kroppe har altid været er en afgørende forudsætning for kapitalismen, og noget af det, der er med til at opretholde kapitalismen. Og det findes der mange analyser af, og mange, der har ligesom undersøgt det på forskellige måder. Så det er en meget vigtig form for magt. En anden form for magt, eller jeg vil lige tilføje, vold er en form for magt, der ligesom fungerer ved, at man kan få andre mennesker til at gøre noget ved at påføre dem skade eller smerte eller død, eller true med det. Ikke? Og det er derfor, vold er en form for magt, der fungerer på den måde. En anden form for magt er det, som man ofte vil kalde for ideologi. Man kan også snakke om for eksempel diskursiv magt. Altså en form for magt, der påvirker måden, vi handler på, og de ting, vi gør ved at påvirke, hvordan vi forstår os selv og vores omverden. Og hvad vi opfatter for eksempel som naturligt og unaturligt, eller hvad vi opfatter som retfærdigt eller uretfærdigt. Hvad vi opfatter som muligt at ændre, og hvad vi opfatter som umuligt at ændre, osv. Alle mulige begreber, idéer, forestillinger og billeder, som på en eller anden måde influerer vores opfattelse af verden, og derigennem også, hvordan vi handler i den. Det er også en ekstremt afgørende form for magt, som også er meget vigtig at forstå for at forstå, hvordan kapitalismen opretholder sig selv. Og de her vold og ideologi er sådan ligesom ofte blevet, der har ofte været fokus på de to former for magt, og mit argument er, eller min påstand er, at der findes også en tredje form for magt, som måske har været lidt overset, og som ikke kan reduceres til hverken vold eller ideologi, men som jeg mener er meget vigtigt at forstå for at forstå, hvorfor kapitalismen stadig eksisterer. Og det er det, som jeg kalder stum tvang, eller økonomisk magt. Det er en abstrakt og en upersonlig, anonym form for tvang, der er indlejret i den kapitalistiske i økonomiske processer, og som virker ved at påvirke de omgivelser, vi eksisterer i, de materielle omgivelser, vi eksisterer i, og dermed tvinger os til at gøre bestemte ting. Så det er en indirekte form for magt. Jeg ved godt, det er en meget abstrakt beskrivelse af det her, og jeg kommer med nogle konkrete eksempler på det senere, som forhåbentlig gør det lidt mere konkret, hvad jeg mener. Men altså, så økonomisk magt eller stum tvang er en form for en abstrakt og upersonlig, anonym magt, som ofte kan være svær at få øje på som magt. Og den her idé, den har jeg fra Karl Marx. Selve titlen på min bog, Stum Tvang, er et citat fra Marx' hovedværk, Kapitalen, hvor Marx så beskriver det i slutningen af første bind af hans hovedværk, hvor han beskriver kapitalismens historiske tilblivelse, og understreger først og fremmest, hvor ekstremt meget vold det har krævet at skabe kapitalismen. Og så kommer han med det synspunkt, at når først statsmagtens vold og alle mulige andre former for voldelige processer har været involveret i at skabe kapitalismen, så kan en del af den her vold blive erstattet af det, han så kalder de økonomiske forhold, stumme tvang, altså den her økonomiske magt. Det beskriver Marx sådan set super godt, og har skrevet en masse godt om,
Og min bog er sådan set et forsøg på at tage alle de indsigter og forsøge ligesom, og de i Marx' skrifter eksisterer de sådan lidt spredt ud over det hele, på en meget, i nogle meget sådan, i nogle ufærdige tekster og sådan noget. Så min bog er egentlig et forsøg på ligesom at tage alle de der indsigter og sætte dem sammen og prøve ligesom at skabe en lidt mere sammenhængende teori omkring den her stumme tvang. Så lad mig forsøge at sige noget om, hvordan den virker og den her økonomiske magt. Det første, jeg vil komme ind på, er klasseundertrykkelse eller klassemagt og ejendomsforhold. Alle menneskelige samfund, kan man sige, beror på en eller anden kombination af, at der er nogen, der arbejder, og der er noget, der bliver arbejdet med. Der er arbejdere, der er produktionsmidler. Alle menneskelige samfund er baseret på det på en eller anden måde, og en bestemt måde at arbejde med nogle bestemte produktionsmidler på. De fleste, og måske alle, men i hvert fald de fleste samfund i menneskets historie har været klassesamfund. Altså samfund, hvor der har været nogen, der har udbyttet nogle andre. En overklasse, der på en eller anden måde har lykkedes med at etablere en magtposition, der har gjort dem i stand til at leve af andres arbejde. Og det findes der mange forskellige variationer af, hvordan det klasseforhold har set ud gennem historien. Og kapitalismen beror på en helt særlig form for udbytning og en helt særlig form for klassedominans eller klasseherredømme, som er en vigtig del af forklaringen på, hvorfor den her abstrakte, upersonlige tvang er så vigtig i kapitalismen. Hvis man sammenligner med før kapitalistiske samfund, så kan man for eksempel se, at i samfund, der har været baseret i meget højere grad på slaveri, der kan man sige, der har både arbejder og produktionsmidler direkte været ejendom, altså på lige linje været reduceret til, så mennesker er reduceret til ejendom på lige linje med produktionsmidlerne, på lige linje med for eksempel jord og arbejdsredskaber. Og i feudale... hvad sker der? Er der en eller anden form for feedback? Eller? Kan jeg vente med? Nej, det er det. Gentager den? Nej. Det er din Morten, der har hørt det derindfra. Okay. For mange mennesker. Ja. Det er fint, sorry. Er det fikset nu? Ja. Okay. Okay, hvor var det, jeg kom fra? Nå ja, ja. Så i samfund baseret på slaveri, der har arbejder- og produktionsmidler ligesom haft samme status som ejendom, kan man sige. Og i eksempelvis i feudale samfund i den europæiske middelalder, der har arbejder, altså bønderne, som regel havde adgang til deres egne produktionsmidler i et eller andet omfang. Altså jord, de selv kunne dyrke, og nogle redskaber, de selv kontrollerede. Og så var de så ligesom tvunget til at aflevere en del af det produkt til en godsejer, eller arbejde et bestemt antal tid hver uge, eller sådan noget, på godsejerens jord, eller noget i den stil. Men i begge de her, og også i andre former for førkapitalistisk udbytning, der har det der forholdet mellem udbytter og udbyttet, baseret i meget høj grad på brug af og truslen af vold. Ikke? Altså at slaveejere har kunne bruge vold til at tvinge slavegjorte mennesker til at arbejde, eller at feudalherren har kunne haft retten til at bruge vold til at tvinge bønder til at arbejde. En kapitalistisk udbytningsrelation beror på en helt særlig situation, hvor arbejderen ejer sig selv. Det betyder ikke, altså, og det kan vi måske diskutere mere senere, hvis der er nogen, der vil det. Det betyder ikke, at for eksempel slaveri har jo eksisteret utrolig meget i kapitalismens samfund, og slaveri har været ret afgørende også i kapitalismens historie. Mit argument er ikke, at slaveri ikke kan findes i kapitalismen, eller at hvis der er slaveri, så kan det ikke være kapitalistisk eller noget af den stil. Men mit argument er mere at sige, at kapitalismen behøver ikke slaveri. Altså kapitalismen kan fungere, og fungerer i meget høj grad i dag, i en situation, hvor arbejderen ejer sig selv, altså det vil sige, hvor at arbejderen ikke er ejendom for dem, der udbytter, men selv ejer sin evne til at arbejde, og dermed selv bestemmer, hvem de vil sælge den til. Samtidig med, at arbejderen ejer sig selv og et juridisk subjekt i den forstand osv., så er arbejderen i kapitalismen totalt adskilt fra adgangen til det,
hvad skal man sige, altså til produktionsmidlerne og dermed til de ting, der skal til for at overleve. Så den særlige situation, altså det vil sige, det man kalder proletarianisering, altså at en proletar er besiddelsesløs, ikke? En ejendomsløs person. Universel proletarisering er ligesom forudsætningen for kapitalismen, altså en største del af befolkningen er forvandlet til proletarer, til besiddelsesløse proletarer, som dog ikke er slaver, men som ejer sig selv. Og dermed, igennem at ejerskabet over produktionsmidlerne er centraliseret i en overklasses, i udbytterklassens hænder. Det skaber en situation, hvor størstedelen af befolkningen er markedsafhængig. Så det er ligesom et definerende træk ved kapitalismen, at størstedelen af befolkningen er afhængig af markedet for at overleve. Afhængig af at skaffe penge, afhængig af at sælge noget. Og hvis man ikke ejer noget af sin arbejdskraft, så er det sin arbejdskraft, man må sælge. Og som sagt, historisk set, så har skabelsen af den her situation krævet en hel masse vold og tvang. Men når den er etableret, når den slags klasserelation er etableret, så bliver vold i mindre grad nødvendig, fordi at det bliver nødvendigt for arbejdere i kapitalismen at sælge sin arbejdskraft og selv opsøge udbytningsrelationen for overhovedet at overleve. Så det er et eksempel på, hvorfor det er en økonomisk eller stum tvang, det her. Ikke? Det er, altså, som vi alle sammen kender, det med, at der er, altså, det er ikke i lige så høj grad, som i førkapitalistiske samfund, så er det ikke i lige så høj grad nødvendigt for udbytterklassen at bruge vold for at etablere den her udbygning, fordi de udbyttede selv opsøger den, fordi man ikke kan overleve uden at lade sig udbygge. Og i dag i dag er det i stigende grad et problem for størstedelen af det globale proletariat ikke at kunne blive udbygget. Altså, at der er over 1 milliard mennesker, der er på en eller anden måde permanent afkoblet kapitalens kredsløb og dømt, hvad skal man sige, uprofitabel arbejdskraft. Derudover er det også vigtigt at have med for at forstå den her upersonlige, abstrakte klassedominans, som er i kapitalismen, at fordi kapitalistklassen er splittet i konkurrerende enheder, altså virksomheder, der konkurrerer på et marked, så betyder det også, at de udbytte, altså arbejderen i kapitalismen, er ikke bundet til en bestemt kapitalist. Altså det kan godt være nogle bestemte situationer i bestemte dele altså der kan være nogle steder, hvor der kun er én arbejdsgiver, ikke? Og så kan man selvfølgelig rigtig vælge nogle andre. Men i mange situationer, så vil arbejder være i stand til at sige op, og dermed selv vælge sin udbytter, kan man sige. Hvilket også er meget anderledes end den måde, udbytningsforhold har været i førkapitalistiske samfund, hvor der ikke... Altså, så det er ligesom også et aspekt af, hvorfor jeg mener, det giver mening at beskrive det her som en upersonlig form for tvang. Ikke? Arbejder er underlagt kapitalistklassen som sådan, og ikke en bestemt kapitalist. Godt. Indtil videre så passer min beskrivelse af kapitalismen her sådan ret det passer meget godt til sådan den mest traditionelle marxistiske historie om, hvad kapitalismen er. Altså der er en arbejderklasse og en kapitalistklasse, og der sker en udbygning der. Og det er også rigtigt og vigtigt. Men der er noget andet end klasseforholdene, som er definerende for kapitalismen, og som også er ekstremt vigtigt at have med, og det er markedsforhold. Alle samfund indebærer eller beror på en eller anden form for arbejdsdeling, hvor nogen tager sig af nogle opgaver, nogen tager sig af nogle andre opgaver. Det er karakteristisk for alle menneskelige samfund, jeg vil ikke gå ind i årsagerne til, hvorfor det er sådan, men det kan I spørge ind til, hvis I vil. Så alle menneskelige samfund indebærer en eller anden form for arbejdsdeling. Det vil sige, der er noget, der skal koordineres, hvem tager sig af hvilke opgaver. Det særlige ved kapitalismen er, at der ikke er nogen central koordination af produktionen, altså af hvor mange beslutninger omkring, hvor mange ressourcer skal der afsættes til at producere forskellige typer af ting, som der er brug for i samfundet. I stedet for, så er der en masse private producenter, der er uafhængige af hinanden, tager beslutninger omkring produktion, hvad de vil producere og hvor meget de vil producere, og så går de på markedet og sælger som varer og finder ud af, at der er efterspørgsel. Kan vi ligesom, var der et behov for det her? Altså, var der en effektiv efterspørgsel efter de her produkter? Så det vil sige, at markedstransaktioner er måden, hvorpå samfundsproduktion koordineres. Ikke? Så vi har splindret en milliard forskellige aktører, der tager private og uafhængige beslutninger omkring produktionen, i stedet for, at der bliver besluttet, okay, vi har brug for så mange gummistøvler, og der skal produceres eller sådan noget. Så er der i stedet for en masse forskellige gummistøvleproducenter, der selv bare tager beslutninger omkring det. Så den her sådan
ukoordinerede eller svage beslutningstagen er et meget vigtigt træk ved kapitalismen. Det betyder, at markedstransaktioner og markedsudvekslinger indtager en historisk set også fuldstændig unik central rolle i kapitalismen. Altså, vi indgår alle sammen i markedstransaktioner på daglig plan, mange gange om dagen for det meste. Vores liv delvist er en vare, ikke? Altså vores evne til at arbejde er en vare. Kapitalismen er et samfund, der har en tendens til at forvandle alting til vare. Det betyder, at markedsrelationer og markedstransaktioner gennemsyrer livet i kapitalismen. Borgerlige økonomer og mainstream økonomer fremstiller normalt markedet som en mekanisme, der formidler information. Altså sådan så, at vi tager alle sammen de beslutninger, vi ved omkring, hvad vi vil med vores ressourcer. De ressourcer, vi hver især har. Nogen har en virksomhed, nogen har noget jord, nogen har bare sin arbejdskraft. Og så giver prismekanismen på markedet også informationer om, hvad vi kan få for de ressourcer, vi har, og så tager vi ligesom vores rationelle økonomiske beslutninger ud fra det. Ikke? Og det er ligesom sådan den måde, økonomer normalt forestiller sig, kapitalismen fungerer på. Så markedet er sådan set bare en smart måde at udveksle informationer på igennem priserne som sprog. Ikke? Jeg mener, det giver mere mening, netop fordi, at kapitalismen beror på en klasseherredømme, hvor vi alle sammen er tvunget til at være afhængige af markedet, og ikke har mulighed for at træde ud af det. At det giver mere mening at se markedet som en magtmekanisme. Markedets kræfter er for mig at se en magtmekanisme, en form for tvang. Prismekanisme er ikke informationer, der er politisk neutrale. Prissvingninger og konkurrence er kommandoer. Altså, og så det er endnu et eksempel på, hvad jeg mener med, at kapitalismen er gennemsyret af en stum tvang, en abstrakt og anonym form for magt. Fordi priserne, altså, hvilket er blevet meget tydeligt, altså den måde prissvingninger påvirker ens livsvalg og livsbetingelser, det er blevet meget tydeligt med inflationen på det sidste. Det er en form for kommandoer, der tvinger os til at handle på en måde, som sørger for, at samfundet bliver ved med ligesom, at være indrettet efter det her ene princip, som er profit. Så markedskræfter er magt, og det er vigtigt at forstå, at de magtmekanismer, der udgår fra markedet, er magtmekanismer, der overskrider klasseskel i en vis forstand. Det betyder ikke, at alle er underlagt dem på samme måde, men det er vigtigt at forstå, at kapitalister også er underlagt konkurrencens tvang. Virksomheder er underlagt dem. Derfor er den passende måde at kritisere kapitalismen på heller ikke at anse det for at være et system, der er domineret af en grådig overklasse, men at have blik for, at en virksomhedsejer kan være nok så bekymret sig om klimaet og gerne vil behandle sine ansatte godt, men hvis det betyder, at vedkommende ikke kan klare sig i konkurrencen, så lukker virksomheden. Ikke? Så det er vigtigt at forstå, hvordan at det her strukturelle pres, der udgår fra markedet, altså den konkurrencens abstrakte tvang, er en klasseoverskridende form for magt, der tvinger hele samfundet ind under en bestemt udvikling, og som ikke kun er en form for tvang over for alle dem, der på en eller anden måde er underlagt kapitalistklassen, men også virksomhederne og kapitalistklassen selv. Godt. Så det er, klasseforholdene og markedsforholdene er sådan nogle grundlæggende sociale strukturer i kapitalismen, som resulterer i, altså som er årsagen til, kan man sige, at kapitalismen i så høj grad er gennemsyret af en abstrakt og upersonlig form for tvang. Men det er ikke det eneste, der er at sige om den økonomiske magt. De forhold, jeg lige har beskrevet, klasseforhold og markedsforhold, den måde at organisere samfundets overlevelse på, eller økonomisk aktivitet på, skaber nogle udviklingstendenser, nogle dynamikker, altså nogle udviklingsmønstre, der viser sig over tid, som har en tendens til også at styrke kapitalens magt, opretholde kapitalens magt. Så indtil videre har jeg beskrevet kapitalismen lidt som sådan et øjebliksbillede, ikke? Af nogle grundlæggende strukturer, ligesom at have taget et tværsnit ned igennem kapitalismen på en ret statisk måde.
Men der er også, ligesom nogle udviklingstendenser, som er mere sådan tidslige. En af dem er, at kapitalismen indebærer en konstant materiel omstrukturering af produktionen på alle mulige forskellige måder. Altså virksomheder konkurrerer mod hinanden på markedet, og fordi de konkurrerer mod hinanden på markedet, så er de hele tiden tvunget til at forsøge at finde måder at optimere produktionen på. At sikre deres plads i konkurrencen, at undgå at blive udkonkurreret på. Derfor er kapitalismen karakteriseret ved en helt unik grad af dynamik og konstant teknologisk udvikling. Så når man sammenligner med andre økonomiske systemer. Det sker for eksempel på arbejdspladsniveau, altså sådan på mikroniveau i sådan overvågning og kontrol af arbejderes bevægelser og indretning af og hvad skal vi sige, arbejdsdeling på arbejdspladsniveau. Altså et spørgsmål om at ændre arbejdsdelingen og arbejdsgangene for at gøre dem mest muligt produktive. Ændringer ligesom i organisationer, i virksomheder, overvågning og kontrol. Selvfølgelig nye teknologier, produktionsteknologier, der kan øge produktiviteten. Nye energiteknologier, energiformer, der kan øge produktiviteten osv. Så gennem kapitalismens historie ser man ligesom konstante revolutioner i, eller konstant udvikling af arbejdsdelinger og organisationsformer og teknologier osv. Det indebærer også ligesom en igennem kapitalismens historie en konstant omstrukturering af de kvalifikationskrav, der er til arbejdskraften, som skaber en situation, kan man sige, hvor på en måde kan man sige, det kapitalismen gør er at overtage en måde, altså en produktionsproces, og så splindre den op i alle dens mindste dele og samle den igen på den måde, der er mest produktiv ud fra kapitalens kriterier, den måde, der skaber mest profit. Hvilket gradvist skaber en produktionsproces, hvor nogle specialiseringsprocesser, hvor som også har rigtig meget at gøre med magt. Der findes mange eksempler i kapitalismens historie på, at man har udviklet nogle teknologier, der sådan set ikke nødvendigvis gjorde produktionen særlig meget mere produktiv, men som egentlig bare handlede om, at man kunne det gjorde det muligt at udskifte faglærte arbejdere med ufaglærte arbejdere. Altså hvis man for eksempel kunne opfinde en maskine, der kunne bage brød, hvor man bare skulle hælde, det er et sådan berømt eksempel, hvor man bare skal hælde nogle bestemte ingredienser ned i en maskine og trykke på en knap, og så kommer der brød ud, og så kan du sælge det. Så kan du lige pludselig ansætte ufaglærte til det, frem for at skulle ansætte faglærte bagere, og det øger ligesom konkurrencens pres på arbejderne og gør det muligt at presse lønnen ned osv. Så det er ligesom et forsøg på at fratage. Det er en teknologisk udvikling, der virkelig handler om at fratage magt fra, altså at øge kapitalens magt. Men den her konstante materielle omformning af produktionen er ikke kun noget, der foregår på arbejdspladsniveau i forhold til arbejderes kvalifikationer og teknologien på, hvad skal man sige, for eksempel industriproduktionen. Det er også noget, der foregår i kapitalens forhold til naturen. Altså kapitalen har også konstant omformet naturen, omformet landskabet igennem infrastruktur og ligesom sådan, omformet landskabet på en måde, der gør det mest muligt profitabelt. Også i forhold til energikilder og bioteknologi, avl af planter og dyr, der er mest muligt profitable, altså kyllinger, der producerer mest muligt kød, eller grise eller køer, der er mest, de mest profitable, ikke? Og selvfølgelig afgrøder, der giver mest muligt profit. Så der er også en konstant materiel omstrukturering af naturlige processer i kapitalismen. Og så gradvist kan man sige, altså, og det er jo nogle, det er et resultat af den her konstante konkurrencepres, som virksomheder, kapitalistiske virksomheder befinder sig i, og som altså betyder, at over tid skaber kapitalen sig en verden i sit eget billede, kan man sige. Hvilket har konsekvenser for, hvordan vi kan tænke omkring at træde ud af kapitalismen. Alle os, der gerne vil afskaffe kapitalismen. Det betyder noget andet at afskaffe kapitalismen i dag, end det gjorde for 100 år siden, fordi at der er sket helt vildt mange af de her processer i mellemtiden. Det vil jeg komme mere ind på. Så, men udover en konstant omformning af arbejdsprocesser og produktionsprocesser på arbejdspladsen og naturen, så omformer kapitalismen også, kan man sige, globalt set produktionsprocesser. Altså for eksempel gennem en konstant omorganisering af den internationale arbejdsdeling og produktionens, kan man sige, geografiske struktur,
på samme måde som på mikroplan på en arbejdsplads, at kapitalen ligesom går ind og splindrer processen op, og så udvikler de forskellige dele af det og samler det igen på den mest produktive måde. Så på en måde er det også det, kapitalen gør på et internationalt plan. Hvilket først og fremmest viser sig i en stigende tendens til international arbejdsdeling gennem kapitalismens historie, altså at man centraliserer produktionen af nogle bestemte ting i nogle bestemte dele af verden, hvilket betyder, at verden ligesom mere og mere igennem kapitalismens historie bliver et sammenhængende økonomisk system. Og det vil jeg også komme tilbage til. Jeg vil bare lige hurtigt nævne også, at nogle andre sådan udviklingstendenser, som jeg også mener kan medregnes i kapitalens økonomiske magt, er også den indbyggede tendens, kapitalismen har til at altid opretholde et vist niveau af arbejdsløshed. Kapitalisme, jeg vil ikke gå ind i sådan argumenter omkring det lige nu, men jeg argumenterer for, eller jeg hører til dem, der mener, at kapitalismen er uforenlig med fuld beskæftigelse, og kapitalismen altid opretholder et bestemt arbejdsløshedsniveau, hvilket betyder, at der altid er et pres på dem, der har jobs, fordi der er altid nogen, der ikke har jobs, som er klar til at tage over. Det er også en form for abstrakt og upersonlig form for magt, som er eksekveret af markedskræfterne. Noget andet er økonomiske kriser, som jeg også mener er en form for kriser, et komplekst fænomen, men økonomiske kriser er også en måde, hvorpå kapitalismen redder sig selv fra de interne modsætninger, den har. Ved for eksempel at udrydde ineffektive virksomheder, og øge arbejdsløsheden, der øger presset på arbejdere, og gør det nemmere at sænke lønnen, eller disciplinere af dem, der ikke har mistet sit job, osv. Så økonomiske kriser hører også med til de her magtmekanismer, som ikke har nogen klar aktør. Altså, det er en magtudøvelse, hvor man ikke kan pege på en bestemt person, der har sagt, sådan her skal det være. I stedet for, at der bare det her økonomiske system, som er uigennemskueligt, og som udsteder kommandoer igennem markedskræfterne. Godt. Så for at vende tilbage til det spørgsmål, jeg startede med. Hvorfor er kapitalismen ikke kollapset for længst? Det har blandt andet at gøre med, som jeg sagde helt i starten, at der er en masse vold, der bliver ved med at opretholde kapitalismen. Der er også en masse ideologisk magt, der er meget vigtig for det, men der er også de her økonomiske magtmekanismer, den her stumme tvang, som er med til at sikre, at kapitalens indflydelse på samfundet bliver stærkere og med tiden. Så det er altså ligesom mit bidrag til at forsøge at besvare det her spørgsmål om, hvorfor kapitalismen stadig eksisterer. I det sidste, sådan, hvad jeg har snakket en halv time nu, eller sådan noget. Ja. Meget varmt herinde, eller ikke? Jo, gerne åbne vinduerne. Men skal vi prøve at åbne vinduet nu, eller hvad? Eller kommer der, hvis vi ser, hvis der kommer for meget larm fra gaden, så lukker vi det. Så kan vi bare lukke det igen, ikke? Yes. Det er ikke kun mig, der står og sidder. Okay. Men jeg har lige et par ting, jeg lige vil have med, og så med nogle... det var en god idé, ja. Tak. Jeg vil prøve at komme med nogle lidt sådan konkrete historiske eksempler på økonomisk magt, som måske særlig er relevant også for det arbejde, som eller de ting, som Global Aktion er involveret i. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan nå på de sidste 10 minutter her, at komme igennem to eksempler på det. Det første eksempel, jeg vil fremhæve, er de overordnede tendenser i landbrugets udvikling de sidste 100 år. Kapitalismen opstod på landet og i landbruget. Og det er på en måde en paradoksal ting, at kapitalismen opstod på landet, men indtil 1940'erne eller sådan noget, indtil midten af det 20. århundrede, 1930'erne og 40'erne, der skete egentlig ikke de helt store teknologiske forandringer i landbrugsproduktionen. Altså, hvis man sammenligner landbrugsproduktionen i starten af 1800-tallet og 100 år efter, eller også i 1600-tallet eller 1800-tallet, så er der ikke lige så slet ikke sket den samme sådan teknologiske udvikling, som der skete inden for industrien.
den marxistiske historiker Eric Hobsbawm har beskrevet på sådan en meget dramatisk måde, ved at han siger sådan, han har skrevet i hans hovedværk, at for 80% af jordens befolkning sluttede middelalderen først i 1950'erne. Og det, altså, det er en meget sådan, det er en meget voldsom påstand, men altså ideen er, at hvis du ligesom transporterede en person fra 1600-tallet op i starten af 1900-tallets landbrugsproduktion, så ville man stadigvæk personen nok nogenlunde stadigvæk kunne sådan forstå, hvad det var, der foregik i forhold til hvilke arbejdsredskaber der blev brugt og hvordan man dyrkede jorden og så videre. Så kapitalismen opstod i landbruget, men det var ligesom i industriproduktionen, at den her teknologiske sådan udvikling for alvor accelererede. Så landbruget var på en måde meget modstandsdygtig over for de her materielle omstruktureringsprocesser, som jeg lige snakkede om lige før. Så, og det ændrede sig utrolig meget fra 1930'erne og frem. Og det skyldes, der er ligesom tre aspekter af den udvikling, som er en helt sådan verdenshistorisk afgørende revolutionering af landbrugsproduktionen de sidste 100 år. Det første, det er, altså, eller de tre aspekter er en teknologisk udvikling, en udvikling inden for arbejdsdeling, og så global markedsintegration eller globalisering. Så det første, altså teknologisk, så skete der ligesom det, at man, altså i lang tid, så var en barriere i kapitalistisk landbrug, var ligesom, at man ikke, altså jordens frugtbarhed, og man ikke havde en metode ligesom at gøre jorden mere produktiv. Og da man lykkedes med, det var nogle tyske kemikere, så vil jeg huske, i starten af 1900-tallet, der fandt ud af, hvordan man kunne fixere nitrogen, så man kunne, de videnskabelige opdagelser, der ledte til, at man kunne lave kunstgødning, var en afgørende teknologisk udvikling der. Det er et meget vigtigt aspekt af den her udvikling. Noget andet er, at der så kom en gennemgribende mekanisering af landbrugsproduktionen igennem brugen af altså majtærskere og traktorer og høstmaskiner og alle mulige andre former for maskineri fra 30'erne og fremad. Og resultatet af den udvikling har været en slags, altså at landbruget er blevet forvandlet til en slags industri, eller industrialisering af landbruget med monokulturel produktion og brug af kunstgødning og maskiner og pesticider. Og alle mulige andre produkter, som bliver produceret uden for landbruget. Fordi det betyder jo så, at landbrugsproduktionen bliver... Før den her udvikling, kan man sige, der var landbruget i meget høj grad et slags lukket kredsløb, hvor rigtig meget af det, der var brug for at producere de afgrøder, man producerede, eller det, man nu producerede på i landbruget, blev produceret på gårdene selv. Og det, der sker med den her udvikling, er, at bønder bliver afhængige af eksterne inputs, der skal købes på markedet, ikke? Fordi at så skal der købes traktorer og majtærskere, der skal købes benzin, eller der skal købes pesticider og kunstgødning osv. En anden afgørende teknologisk proces i landbruget har været bioteknologiske udviklinger i avl af afgrøder og hybridafgrøder, hybridkorn i 1940'erne, som man udviklede, afgrøder, der var særligt tilpasset, for eksempel, altså som var særligt produktive, og som var tilpasset for eksempel majtærskere, sådan så at man kunne koble dem sammen. Hvilket øgede, altså det betød, at de bønder, der købte den type såsæd fra firmaer, der producerede det, de kunne producere mere produktivt og dermed udkonkurrere de andre, så de andre var tvunget til at bruge den samme teknologi. Men det, der er med de her hybridafgrøder, er, at de kan ikke reproducere sig selv med de samme karakteristika, så derfor så bliver bønderne tvunget til år efter år at købe af de samme firmaer, i stedet for selv at kunne producere til næste års. Så det er ligesom igen et eksempel på, hvordan markedsforhold ligesom er trængt ind i landbruget i endnu højere grad. Så det var ligesom nogle af de her teknologiske aspekter. Noget andet er arbejdsdelingen, hvor der skete, altså det er meget tæt relateret til, men der skete det i løbet i midten af det 20. århundrede, og siden da, at som jeg sagde før, så var landbruget i meget høj grad sådan et slags lukket kredsløb fra det. I stedet for så er det splintret op på en måde, hvor at
landbrugsproduktionen er forbundet med industriel produktion i meget højere grad, fordi bønder, som jeg sagde før, er afhængige af alle de her ting, som skal købes på markedet, altså maskiner, benzin og frø og gødning og pesticider osv. Og med det resultat, at bønder i dag er totalt afhængige de fleste steder af at købe fra store landbrugsvirksomheder, altså multinationale landbrugsvirksomheder. Så er der ligesom det tredje aspekt, som er det her, altså den globalisering af det industrielle landbrug, hvor man kan sige, at det igennem det man kalder den grønne revolution, som sikkert på mange af dem, der er involveret i global aktion, ved en hel del om, altså den her bestræbelse på i 50'erne og 60'erne, at omforme især landbruget i Asien og Sydamerika efter den her industrialiserede landbrugsmodel. Altså eksportere den model til resten af verden, og dermed indrette det globale, store del af det globale syds landbrug til at producere eksportorienteret. Altså omlægge produktionen til en kapitalistisk eksportorienteret landbrug. Så skete der så det i årtierne efter, at landbrugsproduktpriserne faldt, og mange af de her lande opbyggede enormt stor gæld. Og så i 80'erne lavede man de her strukturtilpasningsprogrammer, som ligesom, hvor man gav lån til de her lande på betingelse af, at man fortsatte og intensiverede den her kapitalistiske udvikling, hvilket altså har skabt en situation i dag, hvor landbrugsproduktionen i ekstrem høj grad er, altså hvor der er en ekstrem høj grad international arbejdsdeling. Og noget af det, som jeg tror er, altså det tror jeg er en ting, der er ekstremt vigtig at have med, når man tænker over, hvad det vil sige at bryde med kapitalismen i dag. Fordi for 100 år siden, altså lad mig starte et andet sted. Når vi en dag lykkedes med at afskaffe kapitalismen, så kommer det nok ikke til at ske overalt lige på samme tid. Der kommer nok til at bryde ud revolutioner nogle steder, eller i zoner, eller et sted, og så sprede sig, og forhåbentlig sprede det sig hurtigt. Men lige så snart den proces er i gang, så bliver man nødt til at sikre, at hvad skal man sige, de områder, der er i gang med at afskaffe kapitalismen, kan overleve. Og hvis man forestiller sig, at altså, for 100 år siden, der ville de fleste steder i verden, sådan inden for en eller anden relativt overskuelig afstand, have meget af de ting, der skal til for at overleve, altså for befolkningen kan overleve. I dag kan man forestille sig, at i dag at en revolution kan bryde ud et sted, hvor man kun producerer kaffebønner. Og så skal man først til at omstille hele landbrugsproduktionen til og brødføde en befolkning. Jeg tror faktisk, at en af de konsekvenser, politiske strategiske konsekvenser, der har været, at der er den her udvikling, er, at internationalisme, altså idealet om, at det antikapitalistiske projekt ikke er et nationalt eller regionalt eller lokalt projekt, men er et internationalt projekt, det er blevet mindre end ideal og mere end nødvendighed i dag. Fordi hvis det først ramler et sted, så altså, det bliver svært at afskaffe kapitalismen uden at gøre det på virkelig stort niveau i dag. Blandt andet på grund af den her udvikling. Jeg havde også planlagt måske at sige en lille smule om transportsektoren og den logistiske logistiksektorens udvikling, men nu talte jeg lidt for lang tid om det her landbrug, og det er meget varmt, og jeg tror, vi har brug for en pause, så jeg tror, jeg slutter her. Jeg aftalte lige med Søren, at man lige tager sådan 10 minutter, hvor man lige går ud og trækker noget luft, der er måske en øl, gør hvad man vil. Og så mødes vi her tilbage klokken. Om 10 minutter, hvad er klokken der? Så ja, skal vi sige kvarter? Et kvarter. Så 5 minutter over, og så kan vi snakke. Så er der lige en Q&A session. Okay. Okay. Tak.